Dollaren er styrket, og olieprisen er steget. To ting, der kan give panderynke hos et hvert flyselskab. Det havde da også fået flere analytikere til at spekulere i, om SAS måtte nedjustere sine forventninger. Regnskabet for første halvår 2017-18 viser dog, at SAS fortsat tror på et solidt overskud trods udfordringerne. Resultatet for andet kvartal fulgte vores forventninger på trods af markante negative effekter fra valutakurser, skriver administrerende direktør Richard Gustafsson. Læs også, SAS investerer i nye fly for 24 milliarder samlet omsatte SAS for 18,9 milliarder svenske kroner i første halvår, der bød på et underskud på 597 millioner svenske kroner. Halvåret var ramt af omkostninger fra valutaudsving for 145 millioner svenske kroner. Samtidig fyldte SAS sine fly mindre op, hvilket kostede 461 millioner svenske kroner på omsætningen i halvåret. Stigende priser opvejede dog dette. Nedjustering kan komme i spil. SAS forventer, at 2017-18 vil give et overskud på 1,5 til 2 milliarder svenske kroner før skatter og engangsposter. Det ser rigtig fornuftigt ud. At SAS fastholder sine forventninger synes jeg viser, at der er tale om et langt mere robust selskab, end for bare få år siden. Men det er klart, at SAS ikke kan modstå alt. Hvis brændstofprisen stiger mere, og dollaren bliver stærkere, så er nedjusteringen i spil igen, siger SAS-analytiker hos Sydbank Jakob Pedersen. Læs også SAS-regnskab. Færre fly om vinteren giver pote, mens udviklingen i trafikken. SAS arbejde for at nedbringe sine omkostninger og indkøbet af 50 nye fly giver glæde på direktionsgangen, sagde Richard Gustafsson dog bekymret. For han ser, på linje med Sydbanks analytiker, at den stærke dollar og dyre olie kan nå at ramme hårdt endnu. Stigende brændstofpriser og den svage krone bekymrer mig. Det er klart, at disse to faktorer kan øge udfordringerne for SAS og luftfartsindustrien. /Ritzau/